Hej, jeg sidder her med Palisades Iceland Punch, som den hedder. Den har jo det her utroligt flotte dæk, en lyserød farve, som jeg synes er meget skrapt, fed farve. Bordet er directional, det vil sige, at man kører den ene vej, det er ikke twin tip. Det her det er fremad, og det her det er bagud. Det er konkav. Der er en del konkav i det bord her, hvilket du vil kunne se, hvis du kigger langs bordet her. Har vi konkaven her, hvilket gør, at du får et rigtig godt ride. Du får et helt rigtigt flex i det bord her, det er bamboo. Men du har også den perfekte konkav til at sætte foden i her, den bagerste fod i her, hvis du har den forreste fod placeret her, så du skal ligge og slide, og du skal give gas på dit bord ved at ligge og carve. Trucksene, som sidder på bordet, det er Paris Trucks 180. Dejlig brede, og Paris, som det hedder, det er nogle af de bedste trucks, du kan få. Hjulene på det her bord, det er Palisades hjul, og de er 76 mm. Og det er en relativt blød hjul, hvilket gør, at du kan køre hen over diverse forskellige slags asfalt, både grov og fin, uden at have de store problemer med det, så absorberer de her bløde hjul altså underlaget. Bordet er beregnet til freeride, freestyle, og det fås kun i én størrelse, det vil sige, det er sådan all-round board. Og det kan bruges til ja, sliding og freeride. Og som selvfølgelig som cruiserboard er det rigtig almindeligt. På bagsiden har vi et dødningehoved, og igen gennemgående den lyserøde farve. Hvis du kommer helt tæt på, så kan vi se, at kan vi se træet igennem. Det giver en ret fed effekt. Men altså et topklasse board, directional denne gang, med drop-through fra Palisades. Prøv det. Mega fedt board.